Skiv. Ja. Skiv. Skiv. Godt. Og så kan du, hvis når vi laver film, så skal du kigge på kameraet og på mig, og så heja! Ja, nemlig. Og igen, heja! Ja. Godt. Det gør jeg klar. Op og hen. Godt. Op og hen. Godt. Og op og hen. Godt. Og klar, så skal du gøre, hvor jeg der er. Ja, 3, 2, 1. Ja! Jeg skal lige... Sådan her. Ja, der om skal være ned og klar. Og så måske lidt længere tilbage, sådan. Okay. Så meget du kan. Hvor du har den lidt op. Ja, sådan. Og igen. Ja. Jeg kigger ind mod kameraet. Ja, og igen. Ja, sådan. At du trækker den op sådan her. Og så klipper vi der. Og så klipper, filmer vi igen, hvor du trækker ham. Gør sådan her, trækker ned. Og klasker ned og sigter. Og så bagefter, så, så filmer vi bagefter igen. Hvor at hvor du, jeg står som Dark Skull. Og du skyder, sigter og skyder. Så kommer der sådan nogle effekter, der skyder og rammer mig og det der. Og så filmer jeg. Måske herfra, hvor du gør det der op. Og så filmer jeg kameraet tæt på. Og så filmer jeg måske lige dit ansigt, kigger mig der. Ja. Vipper over armen sådan her, og så den anden, og så vrider du. Og så hejer! Nemlig! Og kigger mod kameraet. Rigtig godt. Ja, ja. Og så den her gang kommer du ikke til at stikke af. Den her gang kommer ikke til at stikke af. For ved du hvorfor? Ved du hvorfor? Og så gør du så. Og så tænker du, det er mor for tid. Og så svinger du. Og så kører du om, og så den anden arm her. Og så kigger du på kameraet og trykker. Nemlig. Ja, så husk, du er helt væk. Ja. Du laver et cirkel sådan her. Ja, okay, ja. Og så. Ja. Er du klar? Ja. Ja, på den anden. Og så. Ja, nemlig. Ja, okay, fedt. Er du klar? Ja. Kommer løven ned mod dig. Og så. Ja, og igen. Og benet. Ja, nemlig.